Da Gud han lavede kloden, der ventede han til sidst med at lave New Zealand, fordi han skulle lige have alle begynderfejlen afklaret først. Man kan sige, at New Zealand er håndlavet. Hver enkelt træ, bakke og sten placeret med omhu de rigtige steder i en perfekt visuel balance. Et gylden snit, kan man sige. Et golden cut. Golden cut. Cut. Det er mig. Det er Jørgen. De kalder mig Jørgen Slagter. Det der er mit kontor. Det er ikke særlig stort, men jeg kan lide det. På væggen der hænger der et billede af mig fra skolen, Hygum Skole. Og det må nok være fra omkring 1960. Og allerede dengang, der lå det i kortene, at jeg skulle til Færøerne. Og der kom jeg så i 1977. Der står også et Lego Mærskib her på mit kontor. Jeg er ikke særlig vild med Lego, men jeg kan godt lide Mærsk, fordi de hjælper os. Og så hænger der et par billeder fra New Zealand. Jeg elsker New Zealand. New Zealand kalder jeg jo paradis på jorden, fordi de har jo næsten hele verdens forskellige naturfænomener dernede. Det var lige så flot, som jeg synes, hvis man ser et billede og så tager til New Zealand, så er det jo meget flottere i virkeligheden. Men sådan er det jo mange gange med billeder. Ikke? Ja, ja, men jeg har mødt mange bønder på New Zealand. Det er jo altid vigtigt, når man har en samhandel igennem mange år, det er jo, at man kender hinanden og har sat ansigt på, hvem det er, man taler med. Og det er jo det samme med en kunde, der kommer i vores butik. De er også tryg ved at bestille et stykke kød ved en, man kender. Det er stude, som vi køber, og de ligger omkring en halvanden til to år, når de bliver slagtet. Og det er Angus-racen, som er en lille kødfuld race. Noget af det bedste, du kan få inden for kødkvæg. De har dyrene gående ude hele året. Det er, fordi de kan. De har masser af plads. Det er jo ingen grund til at lukke dem ind, når temperaturen aldrig bliver højere, end at de kan gå ude hele året. Der skal ikke investeres de helt store penge i staldbygninger. For det andet så er det jo også kun fodret med græs. Det vil sige, at der er ikke noget kraftfoder blandt lige, hverken på den ene eller den anden måde. Og man anvender ikke nogen hormoner på New Zealand, og man anvender ingen antibiotika. Så det er så tæt på at være et økologisk produkt, som det kan være. New Zealand, det ligger jo ja, så langt væk, som du kan komme fra Færøerne. Jeg var en transporttid på 5 uger, og de skulle garantere, at containerne de kunne holde en temperatur på 0 grader hele vejen. Og det var ikke noget, man bare lige gjorde, fordi man skulle også have fat i de forskellige rederier. Der var mange rederier, der sprang fra dengang, men Mærsk de sagde selvfølgelig, det klarer vi. Ja, en vegetar, det er vel en, der ikke spiser kød. Jeg vil kalde mig selv for second-hand vegetar. Jeg spiser oksekød, og oksen den spiser græs. Jeg vil ikke sige, at jeg er en god kok. Jeg kan godt lave mad, men det bedste måltid, hvis du tager med hensyn til oksekød, så synes jeg jo stadigvæk, at det er en kylottestand. Kødet er fantastisk velsmagende, på grund af, at der er en god fedtkant på, og den er ikke sådan, at den smelter på tungen. Du skal bide lidt i den, men alligevel er det mørt og godt. I hvert fald på det kød, som vi sælger fra New Zealand, der er kylotten altid mør. Det ligger lidt i generne, fordi min bedstefar var slagter. Rigtig gammel dage slagter, som på landet i gamle dage. Og min søn der, han er oprindeligt uddannet kok, og så er han så blev en slagter bagefter. Min bror også, som er slagter, og så har jeg en bror, som er bager. Så det er ligesom om, det er lidt inden for fødevarebranchen i hvert fald. Vi begynder tidligt om morgenen, fordi det er rart at få noget fra hånden, inden for det første telefonerne begynder at ringe, og inden butikken åbner. Og 6 om morgenen, og så lukker vi jo klokken 6 om aftenen, så det er fra morgen til aften. Nej, i fredag, der har vi en time ekstra. Men ellers er det. Søndag holder vi så fri. Det ligger i mit blod i hvert fald, at når jeg er på arbejde, så er man det meste af tiden. Og sådan er det jo nok ikke i dag, og det kan man heller ikke forlange af folk. Men som jeg siger, mit arbejde er min hobby, så man kan sige, okay, det er hobbytimer mange af dem.
Jeg mener, det vigtigste i ens tilværelse, det er jo, at man har et job, man kan lide.